Hej alle sammen. I dag skal vi spille Minecraft episode. Det kan jeg ikke huske. Nå, det finder vi snart ud. Ja, jeg er glad, fordi at jeg har fået fraps endelig. Og det er godt, fordi at sidste gang der brugte jeg hypercam, og det var ikke særlig god grafik. Og lyden var heller ikke særlig god derpå, så det går bare bedre. Og jeg har regnet ud til, at mine afsnit de bliver lidt længere i dag. Eller de skal blive lidt længere. Eller ja, det håber jeg i hvert fald. Ja, kunne huske tiden. Det kunne jeg ikke sidste gang. Nå, ja. Det er sådan, det ser ud indtil videre. Og vi skal have lavet... der er marker med... græs, tror jeg. Det skal være der. Og herinde skal der være... herinde skal der være... et eller andet. Det finder vi ud af. Det er snart, vi får nogle seeds og noget. Og... Yep. Det bliver det. Og nu kommer vi store. Du er lidt noget. Det var. To the woods. Sådan der. Sådan der. Godt. Torch. Dammit, jeg har ikke nogen torch. Skal jeg bare lave. Kom, vi stopper os op. Er der kommet med chokolade? Det lød sgu lækkert. Hvad laver du, mand? Så sidder du bare herinde. Hvad? Er du kommet med chokolade? Du tog fri i skole der, mand. Så sidder du kraften bare gamer, man, i underhyler. Hvad? Altså, jeg kunne ikke finde nogle bukser af det, jeg havde ikke tid. Men jeg sidder faktisk og spiller, Jonas, og jeg optager. Det lægger jeg på YouTube, Jonas. Det er ikke så godt, det der, var. Det er det sgu da. Det er ikke godt. Jeg har ondt i halsen. Så skal du sgu da ikke se uden tøj. Må jeg ikke det? Det er dumt. Hvorfor? Det er det ikke. Det er det sgu da. Det er det ikke. Det er det. Det er det ikke. Du skal sgu da have tøj på. Nej. Du får det, der skulle da syg på det der, men det skulle ikke godt. Nemlig. Hey, hvor blev min chokolade af? Fuck dig. Nå, lige meget. Og skal vi bande. Nå. 10 nu stille, Jonas. Jeg optager for satan, hvad det er. PlayStation, man. Jeg sidder og optager, ikke også? Bare lige så du ved det. Hvad smed du bussemand? Det kan fandme godt samle op igen. Husk at lukke døren, så. Luk døren efter. Luk døren efter dig, mand. Det går sgu da ud. Lægger plaster. Smid plaster ind. Her. Storbror. Jeg afskyr med storbror simpelthen. Ej, det gør jeg ikke. Nå. Han er bare lidt til. Okay. Super. Så skal vi lige gøre sådan her. Hvad var det nu, jeg tænkte på? Ja. Jeg tror, at vi skal finde noget, vi kan... jo, måske. Nej, jo, nej, jo, jeg tænker faktisk lidt på det. Skal jeg grave noget? Har jeg overhovedet ikke noget? Jeg kan ikke lave torch af. Der, nej, der. Der, sådan der. Sådan. Godt ting. Skal vi have noget? Hvor er det? Jeg kan ikke se en naller, mand. Sådan der. Det var bedre. Ja.
Så tror jeg, at vi begynder at grave lidt ind her. Sådan der. Sådan der. Hov, hvad er det, der kommer der? No. No, lag. Nej. Ja, nej. Nej. Nej, for del, mand. Nå. Nu er jeg nødt til at stoppe den her episode her. Og ja, vi ses i næste episode. Hej hej.